Okay, sidder vi godt? Det tror jeg, at vi gør. Okay. Ja, jamen, hej Botte Marie. Hej. Mange tak, fordi du vil være med. Det var det sådan ved at være 5 år siden, jeg havde undervisning med dig på Horsens Statsskole. Ja. Men lige sådan, så en kort introduktion til, hvem du er, til dem, der lytter med. Ja. Jamen, jeg hedder Bodil Marie Gade, og jeg er jo først og fremmest gymnasielærer. Underviser på Horsens Gymnasium og HF. Det hed det vel faktisk ikke, da I gik der. Nej, der var det Statsskolen. Ja. Nu hedder det Horsens Gymnasium og HF, efter den store fusion. Og der underviser jeg i dansk, som jeg havde dig til, og så i fransk og i retorik. Ja. Og så har jeg de seneste 3 år også været valgt ind i hovedbestyrelsen i Gymnasieskolernes Lærerforening. Og du er lige blevet genvalgt. Tillykke med det. Tak for det. Ja, der har lige været valg, og jeg er lige blevet genvalgt, så nu sidder jeg igen i en 3-årig periode. Ja. Og det går en tredjedel af min arbejdstid med. Ja. Så det er, apropos vores snak lige før, rigtig mange ture til København, hvor GL-sekretariat holder til. Ja, og så bor jeg i Aarhus og pendler frem og tilbage til Horsens, og har 3 børn og en mand, og det er vel i korte træk, det tror jeg. Ja, det er også en god introduktion. Siden jeg gik ud af gymnasiet i 2020, så har der været mange udfordringer sådan på samfundsmæssigt niveau. Ja. Altså, jeg gik ud i 2020, så jeg fik jo lidt smagt på det der med online undervisning og alt det. Men det var jo meget værre for dem, der havde 1 år eller 2 eller 3 år tilbage. Og nu er der også kommet med ChatGPT en masse udfordringer, som vi lige kan tale om lige om lidt. Men der er jo også en stor udfordring, eller en stor forandring på vej, fordi der er lagt ud til en ny, stor, omfattende gymnasiereform med meget store forandringer. Til dem, der ikke aner, hvad det handler om, har du så mulighed for at sådan, give et kort resumé? Pixie-udgaven. Ja. Jamen, der er jo vedtaget den såkaldte EPX-reform, men som jo ikke kun handler om en ny uddannelse, som skal hedde EPX, altså erhvervs- og praksisfaglig eksamen, men som faktisk går ind og påvirker de andre gymnasiale uddannelser også. Altså det er jo så det er en kæmpe stor reform af hele ungdomsuddannelsessystemet. Man nedlægger fra 2030, der er der ikke længere noget, der hedder HF. Ja. Det er så tanken, at EPX jo skal erstatte meget af det, HF gør. Man hæver karaktergennemsnittet for at komme ind på de 3-årige gymnasiale uddannelser, det vil sige STX, som du har gået på, og HHX og HTX, så man nu skal have 6 i snit fra folkeskolen for at kunne komme ind på dem. Men der kommer også til at være nogle forandringer i forhold til netop HTX, som man faktisk ikke rigtig ved, hvor lander henne endnu. Nej, jeg har også hørt, at det måske bare bliver helt droppet med HTX. Altså, de sagde i hvert fald meget lidt om det i de første udspil, der kom til den her reform, og så var der ligesom nogen, der slog lidt hårdt i bordet og sagde, hey, hvad med den her glimrende uddannelse, som jo er sådan en teknisk, naturvidenskabelig gymnasial uddannelse. Ja. Så nu er den der igen, og godt for det, men den har været presset af elevsøgning og sådan noget i en del år efterhånden, så det vides ikke endnu, om den kommer til at fortsætte som en fuldstændig selvstændig uddannelse, eller om der har været nævnt muligheden for, at det skal blive en slags studieretning på STX, og så der ligger også nogle forandringer der. Ja. Der kommer til at være nogle forandringer på hele voksenuddannelses, altså VUC-området. Så der sker rigtig meget på sådan flere forskellige områder, men der kommer jo altså først og fremmest den her nye gymnasiale uddannelse til, som ingen rigtig ved, hvordan kommer til at se ud endnu, men som jo er udsprunget af hvad skal man sige, der har jo været problemer med at få folk til at tage en erhvervsuddannelse. Mange unge har jo ikke ønsket at gå på
erhvervsskolerne eller tage en erhvervsuddannelse og har så taget HF eller STX eller HTX eller HHX i stedet for. Og så er der selvfølgelig nogen, der så senere hen har taget en erhvervsuddannelse. Og de forholdsvis få elever, der startede direkte på en erhvervsuddannelse og enten tog en håndværksmæssig uddannelse, eller der var også en EUX, som var en kombination af en erhvervsuddannelse og en studentereksamen. Ja, det er også noget, der skal droppes, EUX. Ja, EUX'en bliver også det bliver nedlagt. sådan mere til APX-agtigt. Ja, den bliver også en del af det her EPX uddannelse. Så man har ligesom taget konsekvenser og sagt, okay, når folk ikke vil starte på en erhvervsuddannelse efter 9. eller 10. klasse, og det er sådan, det jeg synes, der er det positive ved det, så anerkender man, at vi bliver nødt til at se erhvervsuddannelser som en videregående uddannelse, i stedet for som en ungdomsuddannelse. Ja. Så, men det der jo er, det der er det store, der er bare rigtig meget ukendt endnu, for ingen ved, hvordan den uddannelse reelt kommer til at se ud. Hvordan kan det være? Altså, hvem er det egentlig, der rådgiver de her politikere, der kommer med et udspil? Nu sidder du jo i bestyrelsen for Gymnasieskolernes Lærerforening. Ja. Så er det så jer, der har foreslået nogle af de her ting, eller hvor kommer det egentlig fra? Man kunne ønske, at det var os, der havde fået lov til at sige lidt mere. Det er det altså ikke. Vi er i nogle af processerne taget lidt med på råd, men slet ikke i det omfang, vi synes er nødvendigt. Så den overordnede sådan oplevelse, tror jeg, fra store dele af gymnasiesektoren er, at man ikke har hørt gymnasiesektoren i særlig høj grad, så det er en reform, der er udtænkt på embedsmandsniveau og selvfølgelig på politisk niveau, og rigtig meget ud fra et ønske fra vores nuværende undervisningsminister, Mattias Tesfaye, om at faktisk lave nogle ret store ændringer på det her område. Så jeg tror, en af de primære ting, det er vel, at de vil have, det har de jo sagt i lang tid, de vil gerne have flere i erhvervsuddannelse. Ja, og flere på professionsuddannelse også. Men så den metode, de bruger med, at nu laver de så en ny ting, så er det sådan lidt mere gymnasierettet uddannelse. Lidt ligesom måske EUX, men lidt anderledes alligevel. Ja. Men hvor at de så siger, at okay, nu skal man have, hvad var det, 8 i gennemsnit? Eller 7? Nej, 6. 6, Man er landet på et 6-tal. Okay. Ja. For at komme ind på de almene gymnasieuddannelser, og så skal man have 0,2 for at komme ind på EPX. Lige præcis. Tror du, det er sådan en måde, hvor de prøver at tvinge nogle af de her unge til at tage EPX i stedet for? Fordi at de ved ikke, hvordan de sådan helt skal overbevise dem om at tage den frivilligt. Så siger de bare, jamen så må I bare gøre det, hvis I ikke kan få god nok karakter. Altså det er jo i hvert fald, det får man dem ikke til at indrømme. Altså udmelding fra de, forligspartier, som står bag den her reform, eller den her rammeaftale, som det er på nuværende tidspunkt, har jo været, at alle uddannelser er lige gode. Alle gymnasiale uddannelser er lige gode. Det er lige så fint at læse en EPX, som det er at læse en STX. Og det kunne jeg godt være enig i. Og det kan jeg også sagtens være enig i. Men så er det bare, at man kan sige, okay, hvis alt er lige godt, så skal det vel være frivillighedens princip, som er styrende. Så hvorfor så hæve karaktergennemsnittet? Altså, så det i sidste ende, så kan vi i hvert fald ikke læse det, altså sektoren og G eller sådan noget. Det er svært at læse det som andet, end det du netop også er inde på, at det er et forsøg på at skabe volumen på en ny uddannelse, som man kan være bange for, at ikke får den effekt, eller det ansøgertal, man gerne vil have, og så sikrer man så det ved at faktisk er 2 veje, dels ved at hæve snittet til de andre uddannelser, og så jo faktisk også ved at nedlægge 10. klasse. Men når man så sidder der i 9. klasse, og man er ikke helt sikker på, hvad man vil, tror du så ikke, at man som ung implicit aflæser det faktum, at man skal have højere karakter for at komme ind på den her uddannelse frem for den anden? Tror du ikke, de tænker, jamen så må den anden være bedre? Så dem, der har faktisk en karakter, der er over 6, som måske havde været
godt tænkt til den her praktiske uddannelse, som jo egentlig burde være lige så god kvalitet, tror du så, at de vil tænke på en mere sådan uddannelsessnobberi måde, hvor de tænker, at de skal bruge sit gennemsnit til noget? Altså, jeg tror, at det ender lige præcis sådan, som du siger, at der vil, altså, at selvom man jo fra politisk side, og Mattias Tesfaye har jo virkelig været ude, og Mette Frederiksen faktisk også, at tale om, vi skal af med uddannelsessnobberi, og der skal ikke være noget, der er finere end noget andet. Men mennesker tænker jo det, mennesker tænker. Ja. Og jeg tror, det bliver svært at overbevise både de unge og deres forældre om, at EPX er en lige så, hvad skal man sige, god vej at gå, hvis man vil på en videregående uddannelse, som at gå STX-vejen. Så jeg tror simpelthen, det bliver svært og netop også at få trukket nogle af dem, som fagligt er meget dygtige over på EPX'en. Ja, fordi nu bliver det jo bare sådan, at dem, der har lavere gennemsnit, bliver samlet på en uddannelse. Ja. Så altså, man kan jo... hvis man skal være meget forhåbningsfuld og positiv omkring det, så kan man jo håbe på, at uddannelsen bliver en succes, og at det ad åre dermed bliver en uddannelse, som lige så meget er et tilvalg, som noget, man ender på, fordi at der var noget andet, man ikke kunne komme ind på. Men det vil vise sig. Ja. Det er et sats, vi må se. tænker jeg. Ja. Hvorfor siger du, at det er sats? Jamen, jeg synes, hele udspillet her, eller hele reformen, er et kæmpe sats, fordi jeg synes, man skruer på så mange knapper på én gang, og uden at have testet noget på forhånd, og det vil jo altid være et sats at gøre. Er det ikke lige sådan næsten blevet en tradition i reform for danske skoler? Altså, det var det jo også med folkeskolereformen. Ja. Det kan jeg godt huske, da jeg gik i... Der var jo lockout, da jeg gik i 5. klasse. Ja. Så gik den i kraft, da jeg startede i 7. klasse. Ja. Og jeg kan bare huske, at jeg synes, vi lærte mindre. Fordi vi skulle sidde så meget ned. Vi havde længere dage. Man kunne ikke koncentrere sig i den tid, man var der. Nej. Lærerne var mindre forberedte, synes jeg. Ja. De fik også mindre forberedelsestid. Man lavede jo det hele på en gang. Ja. Det er desværre det begynder at ligne en tendens, at man laver store politiske reformer på uddannelsesområdet ud fra nogle andre parametre på en eller anden måde. Altså det her, det handler jo rigtig meget om, hvad er det, vi gerne vil have ud i den anden ende, og vi vil gerne have nogle flere ud, vi vil gerne have flere håndværkere ud, vi vil gerne have flere pædagoger, flere sosu-assistenter, flere, der har læst en professionsuddannelse. Og så bliver det styrende princip mere end, tænker jeg, at tage udgangspunkt i folks sådan indre motivation. Altså det bliver ligesom samfundsbehovet, der bliver styrende for rigtig mange unges mulighed for at uddanne sig. De kigger bare lige på sådan et faktaark på Christiansborg og tænker, okay, vi skal lige have flere her, så må vi lige finde nogle instrumenter til, hvordan vi kan gøre det. Men så virker det altid til, om det er universitetsreform, gymnasie eller folkeskolereform, at så bliver dem, der faktisk er lærere, eller faktisk har sådan deres daglige gang på de her institutioner, at de bliver meget overrasket over de her ting. Så man skulle jo tro, at det var gymnasielærere, der havde lavet det, men det kan jeg høre, at det ikke er. Nej, det er det ikke. Vi har simpelthen ikke været inde over. Nej, men I får vel sådan lov til at komme med noget feedback nu, hvor de er kommet med et udspil? Altså det, der jo er besluttet nu, er, at der skal nedsættes nogle ekspertgrupper, som så skal være med til at vejlede i forhold til at så få fyldt indhold ind i den her rammeaftale og finde ud af, okay, hvordan skal EPX'en se ud? Hvordan løser vi de udfordringer, der er med HTX, og også i forhold til voksen uddannelsesområdet. Og der er... der lyder det jo til, at man i højere grad også vil inddrage sådan nogen som os, men samtidig har vi en minister, der også har luftet den holdning, at man ikke vil have lobbyister ind i det arbejde. Og så kan man sige, okay,
og hvem er det? Altså, er man lobbyist, fordi man kender sektoren indefra, eller hvornår er man ligesom lobbyist i det der. Så der er et eller andet med ikke om... Ja, og helst ikke vil have folk med den helt konkrete praksiserfaring involveret alt for meget i de her processer. For de vælger typisk noget andet end politikerne. Ja. Okay. Men lige til et andet emne, fordi der er jo mange udfordringer i gymnasiet. Yes. Og der er nogle måske ting, som den her gymnasiereform vil prøve at løse af udfordringer. Ja. Men der er også andre udfordringer, ligesom under corona, og okay, det er så slut nu, men noget, der ikke er slut, som kun lige er startet, det er jo kunstig intelligens. Det må man sige. Altså, hvordan er det anderledes nu, end da jeg for eksempel gik der som lærer? Det er markant anderledes. Jeg tror, da jeg havde, og det er jo kun 5 år siden, I blev færdige, og da jeg havde der havde vi jo også en bevidsthed om, at der fandtes snyd. Ja, man kunne kopiere, altså, men dengang var det så, kopierede man fra Wikipedia, eller kopierede hinandens afleveringer, og så var det sådan et plagiat-ting. Ja, så kunne vi, og selvfølgelig der har jo altid været snyd. Altså, jeg kan huske, at min storesøster gik i gymnasiet, og da jeg selv gik i gymnasiet, der var der jo også snyd, så lånte man jo hinandens papiropgaver, og så skrev man dem af. Så det, altså, men man kan sige, det var i et andet omfang, og i hvert fald i den periode, hvor du har gået i gymnasiet, der, selvom vi jo ikke overhovedet har fanget alle, der har snydt, men så det der med, at der var ligesom noget tekst, der var kopieret et sted fra, og det gjorde jo, at man, hvis man fik mistanken, ofte ville kunne søge noget frem. Og det er jo bare markant anderledes nu, fordi de her sprogmodeller, der kom frem, og ChatGPT, som den, der ligesom brød lydmuren, kan man sige, jo genererer ny tekst, og det gør jo, at vi kan ikke finde den tekst findes jo ikke. Og det gør den på splitsekunder, altså det er jo blevet meget nemt at snyde. Ja, og det, altså, så det er ligesom det ene element, det er, at vi hele tiden skal forholde os til sådan en mistankeproblematik, som er enormt anstrengende at være i, både for lærere og elever i virkeligheden, fordi jeg vil jo helst, altså det er jo ikke det, jeg har lyst til at bruge min tid på som underviser, og jeg har jo enormt behov for, og mine elever håber, jeg har enormt behov for, at vi har en ligeværdig relation, og vi har en relation, der er rar, og vi har en relation, der er bygget på tillid, og så videre, og så videre. Og derfor er det enormt anstrengende, at det fylder så forholdsvis meget. Men det er så den ene del af det. Og vi prøver hele tiden at sige, at det skal ikke kun handle om snyd. Det skal også handle om alt muligt andet. Så der er mange... Altså det er så komplekst med hele virkelig, det her AI. Jeg aner ikke, hvad man burde gøre, fordi det er jo også et værktøj, som kommer til at være med i fremtiden, og man skal jo ligesom i sin uddannelse være parat til den tid, vi lever i. Men på den anden side, så kan man ikke bare sige, at når man nu behøver man egentlig ikke at lære at skrive, fordi det, altså, jeg vil sige, jeg synes jo i de her år, der viser der sig sådan sådan set i bagklogskabens lys, så har vi villet alt for meget IT-teknologi i skolesystemet. Og det er først nu, man begynder at fatte, hvor stor betydning det har. Og nu nævnte du selv det der før med, at altså efter 2013 folkeskolereformen, at skoledagene blev lange, og I sad meget ned og sådan noget. Og I sad sindssygt meget med computer også. Ja, præcis. Og jeg har en søn nu, der går på efterskole, så han er jo 16, og hans udskoling var også præget af enormt meget arbejde, der foregik på computer, og han var så frustreret over det. Han sagde, jeg får hovedpine af det, jeg synes, det er så anstrengende, jeg synes, det der egentlig, altså man brugte vel, eller man tog jo IT-teknologi ind, tror jeg, i sin tid, i et håb om, man kunne skabe mere varieret undervisning, og man endte jo langt hen af vejen i det modsatte, i mere undervisning, der bare lignede hinanden, mere undervisning, der foregik på nogle bestemte undervisningsportaler og så videre, og som lignede hinanden, ikke? Jeg tror, det har nedsat
lærernes kreativitet. Jeg synes ofte, at så har de det her smartboard her i folkeskolen, hvor at man ser på en skærm, mens at læreren fortæller om noget, og så skal vi over og hente computerne, og så læser vi et eller andet på en eller anden hjemmeside. Eller sådan. Så det bliver lidt det samme i alle klasseværelser. Og så er det nemt for læreren lige at være lidt sådan, men jeg er ikke lige forberedt, men vi går lige på den her hjemmeside. Eller sådan. Jeg er fuldstændig enig, og min pointe med at nævne det var egentlig bare det der med, okay, så x antal år senere, så begynder man nu at få øjnene op for, at det var måske ikke den fedeste måde at omfavne noget på. Og jeg tænker, at fordi du siger det der med, man skal vel også lære at bruge det, og man skal vel også, det kan jo også nogle ting, og det mener jeg bestemt også godt, det kan, og jeg bruger det faktisk. Jeg bruger ChatGPT forholdsvis meget. Nej, det passer ikke. Jeg bruger det ikke voldsomt meget, men jeg bruger det. Lige til at rette en dansk opgave. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har simpelthen ikke brugt det til at rette opgaver endnu. Jeg tror ikke, jeg kommer til det. Men jeg har da brugt det til inspiration i min forberedelse, eller til at lave nye øvelser, som jeg ikke lige selv kunne finde på, eller bare nogle gange at gøre nogle processer lidt hurtigere. Og det mener jeg, så jeg mener sagtens, der er noget, vi kan bruge det til. Jeg mener også, at selvfølgelig, at det forsvinder jo ikke. Men jeg tror, vi skal passe på ikke en gang mere at begå den samme fejltagelse, som er om 10-20 år at sige, hvorfor i alverden tillod vi det i uddannelsessystemet. Det skal man tidsnok komme til at bruge og lære, men hvilken plads bør det have i skolen? Og der er altså, der er helt klart et eller andet der, og jeg kan godt frygte, at vi havner det samme sted, og vi tænker, shit mand, hvorfor var vi ikke skarpere på det? Ja, men verden, den går hurtigt. Den går mega hurtigt, jeg kan huske, da jeg skrev danske afleveringer, du kan også huske det, at jeg nogle gange afleverede måske en halv side, eller mindre. Og så kom jeg med en halv side, og så kom jeg med sådan 2 sider, hvor jeg skrev om, hvorfor jeg ikke skrev afleveringen. Og det var jo, fordi jeg synes, at det er svært at skrive. Det er noget, man skal lære. Det er en proces, som man skal igennem. Hvis jeg dengang havde adgang til ChatGPT, så havde det jo været en kæmpe fristelse til at sådan, giv mig lige en outline til, hvad man skal skrive. Tror du, at man undlader at øve elevernes kreativitet, hvis man bare lader dem afhænge af den her maskine? Ja, det tror jeg i høj grad, man gør. Jeg synes, dit eksempel er jo faktisk et godt eksempel. Jeg har jo jævnligt elever, der ligesom dig kæmper med det der skriftlige. Og jeg gør faktisk meget ud af at netop sige, prøv at høre, jeg vil hellere have, at du afleverer en halv side, som du så har kæmpet dig igennem, eller at du netop skriver om, hvorfor du synes, det var svært. Fordi der ligger jo en masse refleksion i det, og man bliver mere bevidst om noget i processen, og måske er det så en lille smule nemmere næste gang, eller i hvert fald er det nemmere for læreren at give noget feedback. Så det er så vigtigt, at man stadigvæk, og det er jo også i det mundtlige, for de bruger det jo også i det mundtlige. Hvis jeg stiller et spørgsmål, så kan man hurtigt få svaret. Præcis. Jeg ved ikke, hvordan det er i dine timer. Der er jo nogle lærere, der beder ind om at lukke computerne. Det gør jeg jo også nogle gange. Og samtidig så sidder folk jo og tager noter på deres computer, så det er jo virkelig en balance. Altså dengang for os, kunne man jo bare søge på et svar, hvis man lige ville have god karakter i historie, og så lige række hånden op. Fordi man alligevel sidder på computerne. Og så, det ved du nok også godt selv, men når man sidder der bagerst i klasselokalet, man kan godt se, at det er måske kun halvdelen, der laver noget, der er relateret til noter, og de andre sidder og shopper eller andre ting. Så. Ja, altså. Og det. Men jeg forstår det også godt, fordi det er jo bare en distrahering, når man har den der computerskærm åben, når der er et klasseværelse, hvor at man prøver at have en menneskelig interaktion, men hvor at der er 20 skærme åbne, plus vi kigger på et PowerPoint. Nogle gange det bliver bare sådan mange distraheringer, tror jeg. Det gør det. Altså, jeg tror faktisk allerede, det kan godt være, at I ikke lige var med på den bølge, men allerede på det tidspunkt, hvor I gik der var vi i hvert fald nogen, der var med i sådan et projekt, der handlede om klasseledelse, og som rigtig meget handlede om skærme, og hvor og i den proces, og i de forsøg, vi gjorde med vores klasser i de år
det, der kom ud af det var blandt andet, at man ligesom på skoleniveau besluttede, at jamen, alle timer starter med lukkede computer, for eksempel. Netop for, at vi lige kan se hinanden i øjnene, og det ikke bare er per automatik det redskab, vi griber til. Så det har vi egentlig indført regler om. Ja. Og jeg prøver at balancere det der enormt meget med at sige, jamen, lige nu handler det om noget andet. I skal faktisk ikke tage noter til det her, eller I må få tid til at tage noter til det her bagefter, for nu vil jeg gerne have en dialog med jer, og det får jeg ikke, hvis I sidder og laver. Og det der med at tage noter, det er også bare fordi, at vi har et meget eksamensorienteret system, hvor at man føler, at sådan som jeg følte det med mundtlig karakter, det var jo, at man næsten ikke blev vurderet på den læringsproces, man har, men bare på, hvad kan jeg fortælle dig, at jeg ved lige nu her. Ja. Det er ikke noget med, sådan, hvad ved jeg, når jeg er færdig med gymnasiet. Det handler om, hvad kan du sige nu? Men gymnasiet burde vel handle om, hvad kan man lære ved at gå på gymnasiet, og ikke hvad kan du, før du starter. Ja, jamen jeg er enig. Så jeg synes nogle gange, det kan være lidt for fokuseret på, sådan, at man skal kunne alt med det samme. Det er jo fordi, vi hele tiden balancerer imellem, at vi gerne vil skabe det der rum, som du taler om, som er... hvorfor er det sjovt at lære det her, eller og som ikke handler om at nu skal jeg så vise min lærer, at jeg har lært det her. Men det er jo, men samtidig er vi jo hele tiden i en situation på STX. Jeg har jo også underviser på HF, og der er det jo noget andet, fordi de ikke skal have karakterer andet end til deres afsluttende eksamener. Og det fjerner jo i hvert fald det der element af hele tiden at have elever, der gerne vil præstere eller vise noget, eller hvor det bliver sådan mere, det bliver sådan en overfladisk tilgang til læring. Så det er jo et element i det, det er, at vi har sådan et system, hvor vi både er undervisere og skal facilitere læring, men hvor vi faktisk også skal bedømme samtidig med. Og der tror jeg nok efterhånden, jeg tænker, at måske at vi skal have et andet blik på de der karakterer, fordi de dybest set er enormt forstyrrende for det, der i virkeligheden burde finde sted. Altså. Og så ved jeg godt, så er der nogle elever, der siger, at det er også en motivationsfaktor, men jeg tænker, det ville jo være fedest, hvis vi kunne finde nogle andre motivationsfaktorer end det. Så der er en helt, så det er mega komplekst, og det er bare blevet meget mere kompliceret af de der sprogmodeller, der er så ekstremt hurtige, altså. Så skriver de en masse vås ind imellem, og det gør de jo. Og du kan vel lidt mærke det, når at du lige tænker, jeg tror det ligner nogle formuleringer, der er skrevet af ChatGPT. Jeg spotter jo ikke alting, men jeg spotter helt klart noget. Jeg har, og jeg sidder faktisk lige nu, jeg er sensor lige nu for en masse SSO-opgaver, altså HF'ernes større skriftlige opgaver. Dem kunne man jo også godt, dem kunne man jo købe nogen til at skrive. Det er der stadigvæk nogen, der gør, men i den bunke, jeg sidder med, der har jeg spottet nogen, som jeg er ret sikker på, er formuleret af en sprogmodel. Men man kan vel ikke, kan I sådan sige, at det er snyd? Man kan jo ikke bekræfte, at det er snyd. Nej, altså man kan sige, hvis man har mistanke om snyd, og man er enig som lærer og sensor, så indberetter man det og forklarer, hvorfor det er, man mener, at det nok er snyd. Og så er det jo op til elevens uddannelsesinstitution at løfte, ligesom at løfte bevisbyrden, hvis det er noget, man gerne vil gå videre med. Vi kan jo ikke, og det er mega meget sværere med det her, end det var i gamle dage, hvor det bare handlede om, at nogen havde snuppet noget fra nettet. Men i sidste ende kan man jo tage folk ind til sådan en samtale og bede dem om at redegøre for dele af deres opgaver og sådan noget. Og det er så vel faktisk det kan man forsvar. godt, altså hvis man har det mundtlige forsvar, og man så ikke ved, hvad det handler om, men det kunne jeg forstå, at på SSO, der er der ikke noget mundtligt forsvar. Der er nemlig ikke noget mundtligt forsvar. Nej. Endnu. Vi håber. Nej. Det er der ikke, så de bliver simpelthen kun bedømt på det skriftlige produkt, og derfor forstår man jo delvist godt, hvorfor det er enormt fristende at gøre noget andet. Jeg vil så sige, der er jo også en tendens til, at det er de mindst dygtige elever, som
er mest, som mest falder for det her, den her fristelse. Og derfor, og som faktisk heller ikke kan finde ud af at håndtere de her redskaber. Altså, så man kan nemt sidde med en opgave, som tydeligvis er skrevet af noget andet end en typisk HF-elev, eller en typisk gymnasieelev, altså som ikke er skrevet af et ungt menneske, men som egentlig ikke har gjort opgaven bedre, fordi den stillede opgave er dybest set ikke løst. Fordi de rammer skævt, de får ikke inddraget de tekster, der skal inddrages, osv. osv. Det må også føles som virkelig spild af din tid, når du skal læse en opgave, som en elev bare lige har smidt igennem en AI. Ja, altså det gør det også. Det er jo, at du skal sidde og give feedback til et eller andet, som eleven ikke engang har gjort noget som helst for. Jamen det er da... Men for mig er det mere... det er selvfølgelig spild af min tid, men for mig handler det mere om den frustration, der ligger i, at man så tænker, okay, nu sidder der jo så et ungt menneske i den anden ende, der jo ikke har lært noget af den her proces. Altså, det synes jeg er det mest sørgelige ved det, faktisk. Jeg får jo mine penge alligevel, kan man sige. Ja, det kan man også, sådan kan man også tænke det. Så kan man også tænke det. Men jeg kan huske, der var i en periode et initiativ, da vi gik på gymnasiet med læsning, hvor at vi fik fordybet læsning. Ja. Jeg tror nok, det var sådan, at vi selv valgte bogen. Var det ikke det? Kører stadigvæk. Ja, okay. Jeg synes, det var godt. Det, som jeg synes tit i gymnasiet, jeg har læst aldrig sådan i min fritid. Jeg er lidt begyndt på det nu. Ja. Men dengang, der synes jeg bare, men der er så meget at læse, som er obligatorisk. Ja. Så jeg gider ikke oven i det at læse noget frivilligt. Jeg har ikke lyst til at læse. Og så fik jeg bare sådan, tror jeg, en dårlig relation til læsning. Ja. Fordi det var sådan noget, som man skulle, og det var sådan noget, som var negativt. Sådan noget, som man ikke gad. Ja. Men hvis nu måske, at man fik lidt mere selvbestemmelse over sin uddannelse. At man måske i dansk kan skrive om en bog, eller man får tid til at læse en bog, eller hvor man... Ja. Det er jo sådan mere i de mindre klasser, hvor man kan gå på biblioteket og selv vælge noget. Ja. Men det er vel også bare, fordi det er meget fokuseret på det her pensum, en liste af pensum, hvor det ligesom er præcis det, som I skal lære. Ja. Ja, vi er jo bundet ret meget, nogle fag mere end andre, men vi er jo bundet ret meget af nogle læreplaner, hvor nogen har bestemt, og det vil jeg så sige, det er der altså også fagmennesker involveret i at skrive de der læreplaner, så det har vi indflydelse på. Ikke den enkelte lærer, men nogen lærer. Men vi er jo bundet af de der læreplaner. Og jeg tænker, det kan man ikke pille ud af det for enhver. Altså det kan man ikke bare pille ud af det, fordi der er også en eller anden, der ligger også en sikring i, at man ved, at når man har haft dansk på A-niveau på STX, jamen så er der et fælles grundlag, man kommer ud med. Så er der noget, man har noget stof, man har været igennem. Og men det er jo spørgsmålet, hvor meget der skal være obligatorisk stof, og hvor meget der netop skal være mere afhængig af noget læreren brænder for, eller noget, der viser sig at opstå hos eleverne, eller hvad det nu måtte være. Jeg synes, det der med læsning er mega... Det er virkelig interessant, og det fylder ret meget også i debatten i de her år. Lige Politikken har kørt en sådan artikelserie, der handlede om læsehad, tror jeg, det har handlet om. Og jeg havde en retorikelev sidste år, der skrev et virkelig, virkelig godt debatindlæg. Hun vandt også en konkurrence for det, men hun skrev et virkelig godt debatindlæg, der handlede om måden, man griber læsning. Altså, hvor ødelæggende det er for lige præcis læselysten, den måde læsning bliver grebet an på i folkeskolen. Og jeg kan jo mærke det på mine egne børn også, det der med, det handler om at læse hurtigt. Det handler om at kunne pille ting ud af teksten, mere end det handler om netop at fordybe sig i teksten, eller blive grebet af et eller andet. Jeg tænker bare egentlig, hvis man faktisk fokuserede på, at det skulle være noget, man sådan fik noget nydelse ud af at læse, frem for at det skulle være, det er for det her mål, præcist.
Ja, men jeg synes jo, de der, når vi havde de der såkaldte lystlæsningstimer, og vi har dem stadigvæk. Vi har faktisk, dengang I var der tror jeg kun, det var for 2. gear. Nu er det også indført for 1. gear. Og for første og anden HF'er, tror jeg. Nå, men det er også lige meget. Men det er noget, vi gør. Der opstår et eller andet rum, når 26 eller 28 eller 30, eller hvor mange der nu er, elever og deres lærer sidder og læser sammen. Ja. Og så er det, der foregår. Der foregår ikke alt muligt andet, og der er ikke musik, der kører i man ørerne. Slukker for man slukker for alle, ja, præcis. Og slukker for al støjen, der kommer fra de her skærme. Ja, præcis. Og jeg synes også, det er faktisk noget, elever gerne vil, oplever jeg. Altså, sådan, skal vi ikke snart læse igen? Jo, det skal vi. Så det kan helt klart noget. Jeg tror, jeg tror, det er vigtigt også det der med, at det er noget, man selv vælger. Men jeg tror egentlig, i sidste ende er det ikke nødvendigvis det, der er afgørende. Jeg tror faktisk også nogle gange bare, det handler om at skabe plads til fordybelsen. Altså det der med at mærke, at man kommer ned i noget stof, eller ned i en tekst, eller begynder at forstå noget på en anden måde. Så tror jeg faktisk også, at noget af det, der nogle gange er pligtlæsning, kan blive til noget andet end pligtlæsning. Altså, jeg læser, der er jo også masser af ting, jeg skal læse for at forberede min undervisning, eller for at være klædt på til politiske debatter, eller der er jo også nogle gange nogle ting, rapporter, jeg skal sidde og læse, som godt kan, det er jo ikke sådan, at jeg kaster mig i sofaen derhjemme og tænker, nu skal jeg læse den her 100 sider lange rapport, men når man så sidder og læser det, så opdager man jo, at det er interessant, eller der er nogen, der gemmer sig noget interessant i det. Ja, så der er helt klart noget med det der med at skabe bedre forhold for læsning, og Der er meget varmt herinde. Har du lyst til at åbne? Jamen, du åbner bare. Jeg kan godt åbne. Det er det gode forårsvejr. Ja, det er det. Og det er jo dejligt. Ja. Men under corona, så var det også meget udfordrende, og jeg ved, at du ikke var så glad for de der nedlukninger. Ikke selv, nej. Synes du... Og jeg var glad for nogle ting ved det, faktisk. Ja, hvilke ting? Jamen, jeg var ikke glad på jeres vegne, men jeg kunne jo mærke hjemme, at det gjorde noget med mit eget liv, og ved mit familieliv. Altså, man har lidt mere sådan... Vi havde meget mere tid sammen. Vi var meget mere udenfor. Vi var meget mere... og desværre har vi jo lidt glemt, at det var det positive, og det skulle vi holde fast i og sådan noget. Det har man jo ikke været så god til at tænke. Nej. Men der var rigtig mange ting ved den online undervisning, jeg ikke var så begejstret for. Det kan jeg godt forstå. Jeg synes personligt ikke, det var godt. Jeg gik faktisk på universitetet ved den anden nedlukning, og det første semester gik meget godt. Ja. Men så kom der simpelthen nedlukning igen, der i starten af 2021, hvor at jeg synes bare, at det var helt umuligt, at jeg skal vågne sådan en februar morgen klokken 8. Ja. Det er helt mørkt. Ja. Så skal jeg vågne på mit lille kollegieværelse. Ja. Så skal jeg lige skifte fra liggende til siddende stilling på min seng. Ja. Og åbne en computer og høre på et eller andet kedeligt oplæg. Altså, jeg faldt bare i søvn. Ja. Jeg kunne ikke... Nej. Og jeg tror, det var meget udfordrende for mange elever. Jamen, det er klart, der mangler jo de der skift, der gør, at man vågner op. Det kender vi jo alle sammen. Ja. Når jeg kommer ud om morgenen og træder ud af min dør, så... Man er lige nødt til at have det her ritual for at starte dagen. Ja, lige præcis. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Jeg tror, og det man jo prøvede, jeg tror, det vi jo gjorde i den der periode også, da jeg og alle mine kolleger underviste, man forsøgte jo at lave nogle ritualer, man forsøgte jo at gøre et eller andet med... at nu skal I gå en tur, eller at skabe nogle af de der brud i lige præcis det der meget siddende, eller liggende, eller hvad det nu var, som manglede. Men det var da mega vanskeligt. Men jeg tror faktisk, den største katastrofe var, hvordan det ligesom ikke var så godt for de unges sociale udvikling. Ja. Det er jo lige i de år, hvor man faktisk
Altså, man er nødt til, og der tænker jeg faktisk både på gymnasiet og de her små folkeskoleelever. Ja. Jeg synes jo måske ikke, det var nødvendigt, at de skulle i nedlukning. Fordi det var jo ikke farligt for sygdommen. Så var der jo nogen, der kom med og sagde, nå, men der er det her tilfælde i USA, hvor der var en, der var ung, der døde, og selvfølgelig skete det. Ja. Men det var jo lidt ligesom en influenza. Ja, jeg tror, og det var jo, altså man siger, argumentationen for at holde alle hjemme, var jo ikke, at man var bange for, at de små ville blive syge, men at man var bange for, at smitten ville sprede sig, og så rammer det alligevel dem, der ikke kan stå det imod. Men altså, det er jo det skal jeg i øvrigt ikke, altså, det er simpelthen umuligt at være sådan en læg person og skulle mene noget om, hvorvidt det var den rigtige beslutning eller ej. Det er svært at sige, altså man skal ikke være bagklog selvfølgelig. Men det er jo ret interessant. Altså, man skal jo også opveje det imod, sådan, hvilke konsekvenser det har. Præcis. Og det er jo noget af det, man har diskuteret sidenhen. Det er jo netop, altså, er konsekvenserne ved at lade børn og unge sidde og rødne op på deres værelse i et halvt år, er de i virkeligheden større end noget andet. Altså, men det er jo også komplekst. Det er meget komplekst, fordi der er jo snak om folks liv. Ja, præcis. Og så er det selvfølgelig, at det var selvfølgelig dem, der ligesom var mest i chance for at dø, var også nogen, der ville måske have været døde af influenza. Ja, det var det. Jeg synes, det er faktisk meget sørgeligt for dem, der boede på plejehjem, at de skulle bare... Det er jo ikke så lang tid, folk bor der normalt. Nej. Måske 2 år, hvis man er heldig. Ja, det er rigtigt. Folk er dårlige, når de kommer. Så når de ligesom skal være tvunget til at være indenfor, selvom de måske kun har 2 år af sit liv tilbage, jamen så kan du få dit liv i 2 år, men så er det altså bare indenfor. Ja. Så det er også ligesom de menneskelige ting, og man kun skulle tænke det på tal. Og så men der tænker jeg da også, altså det var jo en hvad skal man sige, det var jo en første gang, altså. Og jeg ved ikke, hvad er det, man siger, pandemier, de kommer med, er det 70 eller 100 års mellemrum, eller sådan noget, de store af dem, ikke? Og så har man vel noget erfaring til en anden gang, der gør, at man kan tage, ikke nødvendigvis et andet valg, men tage et mere begrundet valg, eller i hvert fald et mere reflekteret valg, jeg tror i hvert fald helt klart, at hvis noget lignende skete inden for de næste årtier, at det ikke ville foregå på samme måde. Det tror jeg heller ikke, vi har lært noget af det her. Ja. Og man gjorde jo noget andet i både Norge og Sverige. Der var skolebørn jo ikke hjemme overhovedet i det omfang. I Sverige var de vist nærmest ikke hjemme. Så man har jo grebet det anderledes andre steder. Nu kan jeg kan ikke huske tal på sådan noget, men jeg synes, jeg har set sådan nogle undersøgelser, der viser, at i sidste ende, så var dødstallet ikke voldsomt meget større per indbygger i Sverige end i Danmark. Det ramte bare meget, meget hårdt lige i starten. Og så kommer den der flokimmunitet, som så gør, at det alligevel udligner sig. Men altså, vi er ude i et område, jeg ikke ved en skid om. Nej, vi er ikke læger herovre. Så, men man kan sige, det vi jo i hvert fald høstede erfaring i forhold til, det var jo netop en masse i forhold til skærme og skærmes påvirkninger, i forhold til fællesskabets betydning for læring, og altså en hel masse ting i det, som jeg tænker, altså som jeg håber, at vi stadigvæk fastholder, at det er noget, vi er blevet klogere af. Det tror jeg også, vi er blevet. Ja. Jamen, jeg kan jo bare huske det der. Jeg kan huske fornemmelsen af at møde op til sådan en godmorgen 2. og så var der en, der havde tændt sit kamera, og det. 27 elever, man skulle tvinge til at tænde. Altså den der fornemmelse af, altså hvor vigtigt det blev, at man kunne mærke, at der var nogen, der var ude, faktisk. Sidste år, i starten af januar, der lå der ret meget sne. Eller der var der faldet helt vildt meget sne lige der i dagene efter nytår. Så der havde vi et par dage, hvor skolen var lukket ned, hvor vi gik tilbage til online undervisning. Og det var simpelthen, det var så vildt at opleve, hvor hurtigt den der kropslige oplevelse kom tilbage. Altså det der med, jeg kunne simpelthen mærke i maven, hvor ubehageligt det var at skulle undervise mine elever på den måde. Og så må jeg sige, jeg vidste jo ligesom på det tidspunkt, at det gik over i løbet af en dag eller 2. Men det havde på en eller anden måde alligevel kropsligt læret sig det der. Ja. Så
Det håber vi ikke, vi skal igen. Nej, det håber jeg virkelig ikke. Men der sker i hvert fald meget i samfundet. Det sker hurtigt. Ja, og, det gør det. Men jeg vil sige mange tak, fordi du ville være med. Jeg er meget glad for, at du havde lyst til at deltage her sjovt. i den første episode. Ja. Har du planer for, hvem der mere skal? Jamen, jeg har faktisk talt med nogen, men det er ikke lige blevet bekræftet. Nej. Men vi må håbe, der er nogen andre, der har lyst til at deltage. Ja. Så det skal nok blive fedt. Ja. Jamen, tak for nu. Ja, selv tak.